Så skal vi se, om farven den falder nedad, fordi at farven den er kold fra isterningen. Kan du se, at farven den falder nedad? Det er fordi, at isterningen den er kold. Det er det kolde vand, der smelter. Men må man gerne drikke vandet bagefter? Nej. Hvorfor? Jeg har taget lunken vand og har puttet en isterning i med rød frugtfarve. Hvorfor det? Fordi så kan man nemmere se farven, når det smelter. Og som I kan se, så falder det røde mod bunden. Det er det røde. Og derved kan man se, at det kolde vand fra isterningen er tungere end det varme vand. Det man også kan se her. Er det kolde tungere end det varme vand? Det kolde er tungere end det varme vand. Det man også kan se, det er, at der bliver dannet et lille springlag. Da der ligger koldt vand i bunden og varmt vand i toppen. Og så er noget vand i den her. Nu er isterningen næsten smeltet. Det er den nu. Tobias vil prøve at give mig en ske. Okay. Det er lige meget. Min hjælper kommer med en ske. Og jeg vil lige røre lidt rundt. Og så har vi fået en ensformig temperatur i hele glasset.